Vi har læst, eller jeg har læst højt, han har lyttet, Det lille franske gæstgiveri. Det er en bog, jeg ikke har, så vi gør lige sådan her, der kan du se den. Det er en romance af Helen Pollard, og den handler om Emmy, som tager på ferie nede i Frankrig sammen med sin kæreste. Og mens de er på ferie, så vælger kæresten at have en affære med verden, som de bor hos på det lille franske gæstgiveri, hans kone, og de stikker af sammen. Og Emmy, hun efterlades med ham, der ejer kroen her, som har fået et mini-hjerteanfald og har slået sit ben. Og hun tænker, shit, hvad gør jeg? Jeg må hjælpe den her mand. Jeg har stadigvæk nogle uger tilbage af min ferie. Jeg bliver her og hjælper ham med at køre det her gæstgiveri. And then shenanigans happens. Og det var dit første skud på romance-genren. Det var det. Det var det. Og hvordan var det? Jamen, det var underholdende, men også ret frustrerende. Det tror jeg, hvis vi alle sammen vi har kunne se, fordi nu, jeg ved ikke, om du måske har set de små videoer, jeg har haft lavet med mandens udbrud, mens vi har læst den her romance. Hvis du ikke har set den, så kan det anbefales, fordi det kan man få et godt grin ud af. Jeg har i hvert fald grinet rigtig meget, og været nødt til at holde nogle pauser for at trække vejret, inden jeg kunne læse videre. Jamen altså, der er altid tider, hvor det er, at den her hovedperson er ret enerverende, det vil jeg nok lige sige, fordi hun tager nogle beslutninger, man ikke kan være helt enig i. Klassisk romance. Der skal jo være noget drama, som de skal vikle sig ud af, ikke? Ja, men der er nogle gange, så... Du var ikke rigtig den store fan af hendes ene romance-fyr? Nej. Ikke ham den første, hun ender sammen med, hashtag spoiler, efter hendes fyr går fra hende. Jeg synes, for mig, i en artikel var han et omvandrende red flag, selvom de sætter en masse, han er sådan på overfladen respektfuld, så de ting, han siger engang imellem, og de ting, han gør, det spiller ikke 100. Det gør det ikke. Forfatteren prøver rigtig, rigtig fint at fortælle os, at det her det er en good guy, der tager hensyn til hendes følelser, og lader hende være det, hun er, og lader deres affære være det, den er, uden at lægge for meget i det. Men jeg vil godt give dig ret i, der er nogle kommentarer, hvor man tænker, så good guy, ved jeg ikke, om han er, hvis han siger sådan noget her. Der var et par red flags, det vil jeg godt give dig ret i. Ja. Det var jeg ikke helt tilfreds med. Nej. Så ham bryder vi os ikke om her i husstanden, skulle jeg til at sige. Men nummer 2, han er okay. Ja. Han er, altså, nothing special, really, men han er, ja. Det skal så også lige sige, at den her romance, den er i den lettere ende af Spice. Og den er lidt mere klassisk romance. Dame tager til lille by i Frankrig, small town community. Hun får så nogle venner. Mandens første book girlfriend, Sophie. Best girl. Sådan er det. Kunne hun ikke have været hovedpersonen? Det ville have været dejligt. Ja, eller kunne hovedpersonen ikke bare have datet hende i stedet for? Fordi... Leder man efter støttende person, så helt sikkert Sophie er creme eller creme, de der. Så ja, der havde jeg ikke nogen klager. No notes. No notes. Perfect character. Men du fik alligevel mod nok til at gå videre med den næste romance, eller videre i romance-genren, og prøve en anden type af romance. Så det må da have været nogenlunde god oplevelse, hvis du skulle give den på en skala fra 3 til 5. Fra 3 til 5? Nej. Fra 3 til 5. Fra 1 til 5. Skal vi gå i decimaler nu? Sådan? Okay, jamen... 3,8. Nej, hvis du skulle give den en karakter som bog overordnet på en skala fra 1 til 5, okay. Hvad ville du så give den? Jamen igen, altså jeg har jo ikke rigtig noget sådan at sammenligne med, så jeg synes måske det er unfair at dømme den så hårdt som jeg gør, uden at have, altså vi er jo i gang med en ny også nu, det spoiler igen.
Men jeg er allerede mere træt af den hovedperson, end jeg var den første her. Så jeg har reevalueret måske, hvor irriteret jeg skulle være over den her. Så jeg tror måske, den ligger på en safe 3'er. En safe 3'er. Og hvis du skulle tage og sige i forhold til, hvordan den har været at få læst højt, hvordan er den så på en skala fra 1 til 5? At få læst højt igen, det er jo også kun for en persons synspunkt det her, så igen ikke for svær at følge med i. Så det var også en 4. Jeg var underholdt i hvert fald, om ikke andet også lidt ret irriteret en gang imellem, men det var ikke på grund af dig. Det var... Jeg tror, at det er safe to say, at manden han elsker romance, men ikke så meget alle de valg, som de her romance-karakterer, de som regel tager for at komme ud i de problemer, der skaber hele historien. Altså jeg tror i min første erfaring her med en romance-bog, er det måske også meget godt, at vi valgte en uden knap så meget spice, fordi altså den var sådan rimelig, og så kæler de, og så fade to black-agtige. Ja. Altså man vidste godt, hvad der skete, det var ikke en tihi eller nej. Man ved godt, hvad der er, der sker. Men det var ikke fordi, at vi fik de gory details. Og det havde jeg heller ikke behov for, tror jeg. Det kunne være, det var det, vi skulle prøve næste gang, og se, hvor rød i hovedet manden han kan blive. Der skal meget til for ham her, han bliver rød i hovedet generelt med sådan noget. Men at se, hvordan det ville fungere, og få læst en masse spice op. Ja, jeg tror mere, jeg kommer til at græmmes over, hvor dårlige folk er, altså de her forfattere kan anatomi og sådan noget ting. Det tror jeg mere, det er der, den ligger. Ja, det kan godt være. Så du ville sige, at hvis der var nogen, der skulle prøve at læse en romance, som er stille og rolig, og hvis de godt kan lide Small Town Community, så ville det lille franske gæstgiveri være okay? Ja, men man er nok nødt til at i hvert fald, jeg ved ikke, nu får jeg jo det indtryk, eller jeg får så videre, at der er flere i den her serie af den her, fordi jeg synes godt nok, den sluttede noget bræt. Ja, man skal være forberedt på, at der har været 3 eller 4, jeg kan faktisk ikke lige huske det, dårlig bogstagrammar lige der. Der er 3 eller 4. Ja, så man skal være forberedt på, at når man... Det kommer på skærmen lige om lidt. Det kommer. Der. Hvis man vil ind og prøve den her, så skal man være forberedt på, at det er altså en hel serie, så den kommer til at strække sig noget længere. Men hvis du godt kan lide Small Town Community, så er den et safe bet. Og hvis du er til ikke så meget spice, men en lille smule spice, så er den good to go. Yeah. Safe bet. Men du skal være klar over, at der er nogen, der ligger sig i støvet og får myrer i mosen. mindste af hendes problemer i den her bog. Og så foran kyllingerne også. Det kan jeg simpelthen. Og der er andre gæster. Jamen, de var der jo ikke derude. Nej. Men de kan jo komme. Inden de andre gør dem. Ja. Jamen, jeg kan i hvert fald anbefale at læse romance højt for sin partner, fordi det er godt nok underholdende. I hvert fald, hvis de har spydige kommentarer som ham her. Ja, jeg siger undskyld på forhånd. Hvis du ikke har set videoerne med hans reaktioner, så vil jeg anbefale det. Jeg havde det i hvert fald sjovt med både at høre dem første gang og at lave videoerne. Og ellers så, ja, giv bogen et skud. Det kan du roligt gøre.